De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihaven. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Nej tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi Kolonihaven. Op over vinden. Ja, tak. Ja, og de klarer den. Nej. Okay, nu. I har den, drengen. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klaret på byen. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihaven. Der møder de. Nej. Nej, det mener jeg. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer de over med den? Ja, tak. Øj. Nej. De må jeg allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi Kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja.